Når man skal lære noget i dag, så er det nemmere, end hvis man skulle lære noget for 100 år siden. Fordi for 100 år siden, der var du nødt til at lære af nogen. I dag er det helt anderledes, fordi alt den information, du har brug for, den ligger på nettet. Det er bare at åbne øjnene og lede efter den. Jeg hedder Peter Robert Hornskov, og jeg er hattemager. Hornskov København er en lille familieejet virksomhed, hvor vi laver specialfremstillede hatte på mål og ønske efter vores kunder, som kommer fra hele verden. Jeg har altid været meget fascineret af hatte, helt fra da jeg var lille og så Indiana Jones i fjernsynet. Og jeg har altid været fascineret af, hvordan en hat kan hjælpe med at udtrykke, hvem man er som person. Hatten bliver en del af mig. Altså, jeg kan for eksempel ikke gå ud med skrald, uden at tage min hat på. Jeg skal have den på. Det vil være ligesom at gå ud uden bukser på for mig. Jeg har aldrig rigtig vidst, hvad det var, jeg ville. Jeg har haft utrolig mange interesser. Nogle gange alt for mange. Men undervejs faldt jeg over det her hattemageri. Jeg var til koncert, hvor jeg sidder udenfor og drikker en øl med en kammerat. Han viser mig en video, hvor der er en, der laver en hat. Det er ligesom at se, hvordan noget, jeg har holdt kært, altså en hat, hvordan den blev lavet. Det gjorde noget ved mig. Jeg bliver nærmest besat af det med at finde ud af, hvordan er den her hat lavet. Der er ikke længere nogen hattemageruddannelse i Danmark, eller som sådan i Europa længere. Jeg er vokset op med at få at vide, at man kan, hvad man vil. Man skal ikke stoppe, bare fordi at der er en lille forhindring. Så da jeg fandt ud af, at jeg måtte lære alt selv, så var det bare en udfordring. Jeg overtog min kærestes lejlighed og lavede den om til hatteværksted. Og bruger så et halvt års tid, hvor at jeg brugte hver eneste vågne time nærmest på YouTube for at finde ud af, hvordan gør man det her. Omkring 6 timer om dagen eller sådan noget på YouTube. Jeg har ikke tal på, hvor mange hatte jeg har ødelagt, hvor mange hatte jeg har skilt ad, for at finde ud af, hvordan hatten var sammensat, og hvor mange penge jeg har brugt på materialer, der er havnet i skraldespanden, fordi at produktet ikke blev godt nok. Men det er en del af processen i at lære. Det er, at man laver fejl. Man bliver ikke bedre, hvis man ikke fejler. Så det er vigtigt det med at ikke at give op, fordi man ikke lige kan noget. Så det er bare at fortsætte. Og selv når det så er hårdt, fordi det er hårdt at være selvstændig iværksætter, der er ting, man ikke forstår, og der er dage, hvor man bare har lyst til at kaste håndklædet i ringen. Men så kommer man i tanke om det her med, det er jo faktisk noget, jeg elsker det her.